Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Sophia. Happy birthday to you. From good friends and true, from old friends and new, may good luck go with you, and happiness too. How old are you now? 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 Hi, Sophia. Tillykke med fødselsdagen. Jeg håber, det har været en fantastisk dag. Jeg har tænkt meget på dig. Det har jeg. Du er en dejlig en. Hov. Jamen, nej. Det er Sofies fødselsdag. Hej, hej. Hej, hej.